Lyngbo, så når vi lidt rundt i Pesker. Det er for godt, så jeg regner med, det går nok dengang. Først og fremmest, hvad vej skal vi så køre? Ja, vi kunne køre ned ad Hogan. Jeg skal lige skifte gear. Dernede ad Hogan, ja. Jeg ved ikke rigtig, om der er noget stof dernede. Altså til sladder. Nå ja, vi kan jo se lidt på sagerne. Vi kører dernede, der har vi bærens, der har vi ikke. Og så, læg mærke til, at vi har fået flagstænger i Pesker. HP har blevet officiel flaghejser. Was ist das für etwas? Som en tysker forbavset spurgte, da han så alle flagene, de blev hejst. Das ist Peskerwoche. Na, was feiern wir? Ja, wir så haben en loppenmarked på lørdag. Så flagene, de blev hejst op og ned en hel uge, fordi vi skulle have loppenmarked. Jo, vi forstår at fejre det. Det var en festuge. Kjell Jensen, han blev første flagsænkersuppleant. Det blev han ved det, at HP, han ringede fra Snobæk og sagde, at han var ude af stand til at føre motorkøretøj. Han var indisponeret. Men Kjell så, han sank flagene i stedet for sig. Ja, så Claus, han er blevet første flaghejsersuppleant. Fordi det var også en morgen, hvor HP heller ikke kunne. Jeg skal ikke snakke om grunden. Og Kjell, han kan ikke stå så tidligt op, så det blev Claus, der skulle hejse flagene. Så det ind til højre, der har vi jo så dagligbrusen. Så har vi jo fået en ny uddeler. Nanna, nanna, tænkte han, er anholdt. Men det var slet ikke ham, han var fra anholdt. Ja, det var lidt ærgerligt. Om søndagen, så kan man jo så se folk, de kommer og henter deres tykke søndagsaviser. Det er ret komisk. Der er et knæ med nogen, der også betaler for dem. Det er helt åndssvagt. Det er der ikke nogen, der går løg med. Ej, men det er heller ikke ret mange, der betaler. Bofas papirkontainer derhenne. Det er ikke noget at grine af. For Bofa har aldrig opdaget, at om sommeren er der dobbelt så mange mennesker på Bornholm, og så kommer der dobbelt så meget papir. Det er ikke gået op for dem endnu, så det flyer med papir over det hele. Er der virkelig nogen, der giver sig til affald her på Bornholm? De plejer jo bare det hele i en stor bunkerhæld i kemikalier på, sætter en tændstik til. Da, vi kører lidt videre. Det ene, der har vi. Ja, det er jo sjovt at tænke sig. Når de i Nexø virkelig skal have en kapacitet, så henter de nogen fra Pesker. Hvis der er brand i den i Pesker, hvad gør de så? Hvis ikke de selv kan klare det, ja, så skal de have fat i Leif. Han er blevet sådan en slags nærmest brandmajor i Nexø. That's life! Ja, det er jo det, jeg vil.
nu siger du. Ja, sløder selvfølgelig, siger du. Det kan jeg jo sige. Så siger du baby. Ja, jeg vil anmelde. Det var det jo, siger du. Der er shit følgende. Det er væk. Hvad? Ja, hvad er væk? Nå, nå, væk, hva? Ja, det er klart, den er væk. Ja, det er kanskje lidt fjollet. Kanskje sidde i en stor, stærk lokal, du synes, det er noget. Men jeg kan ikke finde den. Læg bare og være der. Kom nu til sig, man. Ja, ja, ja. Nu kommer jeg. Det er altså min kones, du ved hendes mis. Mis. Mener det sådan, mener det sådan, hendes mis? Ja, i det ugelægte rente i det. Hør her, altså, tag det nu, altså. Tag de pis på mig. Pis, nej, nej, så sagde jeg, hendes mis. Jeg sagde mig. Ja, altså. Hvordan må folere man din politirapport? Okay, du kider det. Jo, Farmen! Åh, farmen. En rydig, hvor dejlig blød. Ja. Du kunne prøve at tile med det. Hun har taget en miser ind i ægteskabet, så er helt umuligt det jo ikke. Men pitten er stadig blød. Ja, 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 ja. Altså, nu tager vi det her rundt. Altså, så er det en mis. Ja, altså, den kan da ikke bare blive væk. Jamen, den er væk. Og jeg sagde mig den. Ja, ja, altså, det må vi jo gøre noget ved. Måske, altså, hvis det er sådan en mis. Nu er jeg på hjem og lede. Jeg tænker på, hvor gammel er jeres kone? Ja, hun er jo noget yngre end jeg. Ja, det er jo godt. Men det er ikke sød, mis. Ja, ja, men altså, vi må nok... vi tager hjem og renser. Ja, vi renser det hele, og så vi... Ja, vi kommer nok til at gå i dybden i den her sag. Sådan med mit gefyl. Den hedder Knud. Hedder det jeres kones mis Knud? Det er jo næsten pervers. Nej, der får fat i det. Det er jo en hag. I har en kat. Er det en kat? Er det en handkat? Ja. Hvad sagde de helvede billeder det der ved? Kom med her og spille politisko tid med skide husdyr. Kan det komme ud? Hallo, lige et øjeblik. Se, i 1996, der skete der altså, at Perske Revyen måtte bøje sig i støvet og erkende, at vi lever i en kommerciel tidsalder. Vi har derfor måtte indføre et enkelt sponsoreret nummer. Og hvad er det? Nå, det var bare dagens rockerkrig. Nå, men som sagt, vi har måttet indføre et enkelt sponsoreret nummer. Og som sponsor, der har vi så fået det danske slikkerikartel, bestående af blandt andet Haribo, Lagermand, Bonbon med flere.
svinner man i alle årene til at tage konfekter. Yeah. Hold kæft, din lange, bløde lakridsstang. Det bliver dig, der skal forsvinde, så laver jeg dig æde og hug med til månedgrus. Ha ha ha!
meget. Det skal handle lidt om, hvorledes det er at parkere sin bil her i Pederskov. Se, det er sådan for... Det er sådan for en udefrakommende, at man finder ud af, at det er sgu så nemt og sådan at henkaste sin automobilkøretøj her i byen. Og det skal vi lige sige nogle eksempler på. Vi skal lige have fremdraget noget her. Se, vi kan nu alle sammen se, hvad det er for noget det her. Der har vi en stor dejlig parkeringsplads her, der har vi samlingshus der, der er brugs der. Og det er hovedgang. Og det er Glavindsvej. Se, her er det jo sådan, at her kan man køre ind der, så kan man køre der, og så ud der, og hen der, og på den måde, så får vi faktisk en firkantet rundkørsel. Og der kan man så parkere ganske fornuftigt hele vejen rundt. Problemet er jo opstået her. Der er utrolig mange gangbesværede i alle aldre her i Pederskov. Det er de skal starte med alle sammen hul lige her. Og så med døren åben. Så når der kommer nogen kørende her, så går det helt i stå. Tænk jer en firkantet rundkørsel, der er gået i stå. Se, men hvis man så kommer rundt og ud her igen, så kan man køre længere i sydligere retning. Se, de er den lokale busterminal. Med en særdeles sindelig indrettet parkeringsplads her. Og en lokal berlinermur her. Ja, der er sådan set oprettet for at hindre de lokale bølleborgere derhjemme. Så kommer problemet med de gangbesværede igen. Fordi man kan parkere fint her, men de holder alle sammen lige der. Og der kommer busser herfra, og der kommer busser herfra, og de kan komme ind på alle de biler, der holder der, så går trafikken igen i stort. Så kan man så, hvis man er heldig at komme levende fra det her, så kan man køre op ad... ja, det bliver så nede af Pederskovvejen her. Og så... Se, hvad er det? Det er det største trafikknudepunkt i hele Pederskov. Det er Pederskov skole. Det er et nyligt anlagt arrangement. Hvor man kan køre ind her, og så lige her, og her, der er nogle ganske udmærkede parkeringspladser, hvis man skal afgive sine unger. Ja, der skal lægerne holde. Og så kunne man også holde her, der er ganske fint for at holde her, men det kan man ikke, hvor mange. Der skal være plads til en 40 personer bus, som afleverer 2-3 unger hver morgen. Og så kan man næsten tro, de afskaffer børnecyklen i Pederskov. Og lærercykler. Så kan man så køre ind her, som sagt, og så kan man holde der, og så kan man køre rundt der, og så kan man køre ud samme vej. Men mindre man er gift med en politibetjent, så må man gerne køre ud her. Og de fleste kører som sagt ude her. Ja, så går trafikken igen i stå. Og det er altså noget lort. Der er ingen tvivl om, at dem nede i Pederskov, de kunne lære noget af måde at komme uden Aakirkeby. Se, det her, det er Aakirkeby centrum. Der har man for ganske få millioner kroner formået at nedskære parkeringspladserne til halvdelen. Og de stakler, der er tilbage, som kan parkere, de kan holde her og blive kørt ned, når de går ud af bilen. Ja, hvis de der kan komme ud. Se, det er det, der kun at sige. Gud bevarer cyklisterne. Og der kan ske mange forskrækkelige ting på sådan en vej her. Og ja, på hvem er så skyld i det? Thank you.
Dernede til højre, der har vi Dr. Glavens vej. Jeg har altid godt kunne lide at kigge på Finds hus, for der sker noget nyt og mærkværdigt hver år. Han er en meget aktiv mand, men nu er det slut. Han har nemlig solgt det. Se, det hænger sådan sammen, at op naboerne til Leif og Lene Højstad. Ja, nu holder I lige op med det stativ der. Man skal aldrig gentage en succes. Nå. Helene, hun boede oppe i det hus ved siden af Leif og Lene Højstad. Ja, det var for de ejede også huset. Så flytter Helene over. Og så flytter Lis, I ved, det er hende med de to. Nej, nu er der kun en hund. Så flytter hun ind i det hus der. Så køber Finn det hus, som Lis hun bor i. Så står så Finns hus tomten, der flytter Gunhild så ind i Finns hus. Og ja, så bliver der en tom plads ned på Tornborg. Det bliver så nok Gert, der skal flytte ind. Jamen, det er jeg ikke rigtig tjek på. Ja, yeah. Og så Poul Erik og Birte, de bakkede så ind på Dr. Glavens vej og købte det hus der. Og så kom de til at tænke på, så kan de også lige skal sælge Bakkegård, det er det så en fætter, der har købt, og så er der kommet noget nyt. Nej, det er en fætter. Så Finn Olsen har købt et hus nede på Nye Østergade, så nu står der et hus tomt op på trekanten, hvis der er nogen, der kunne tænke sig det. Er det solgt? Kom, så har han den op, bor han der endnu? Jamen, har han ikke tænkt sig... Nå, ja, vi går videre. Nu vi snakker om trekanten, ikke? Så Stine Bjerres, de er flyttet ud. Udenbys. Og så er der nogle udenbys, der er flyttet indenbys på Stine Bjerre. Det er i hvert fald rigtigt. Og Andreas har blevet gårdejer. Har købt Bogsgård, men han er ikke flyttet. Fordi dem, der bor på... Bogsgård, de er ikke flyttet ud. Det er vist rigtigt, ja. Og Poul Anker og Marianne, de har så købt mekanikerværksted, men der er Svend Erik Holm, han er flyttet ud. Så er de flyttet ind, og de har malt det så fint. Hold da kæft, hvad det bliver fint over det hele. Og så har Steffen købt Dammegård, men han flytter ikke, han bliver hvor han er. Og Krampegårds, de har solgt Ågård, så hvem der så skal bo... Nej, de har solgt Krampegård til Ågårds. Og hvem der så skal bo på Krampegård, det er ikke helt opklart endnu. Og så på Heinevejen, der boede Holger Pilegaard. Men så ville han hjemme og have Pilegaard. Og så skulle han jo værfet Else og Børge ud. Så skulle de så til Aakirkeby. Og så kiggede de efter et hus i Aakirkeby. Og så snakkede de med Bandola og Jeanette. De ville godt købe deres hus. Og så skulle Bandola og Jeanette henover bo i. Men så blev der jo et hus ledet ned på Strandvejen. Det var det Sætter og Michael de bo i. Og så flyttede de op i det Holger han havde boet i. Og så flyttede Børge og Else, og så flyttede de til... De flyttede sig bare rundt. Hvis der er nogen, der vil have et hus her i Pjæsker, skal de fandme være hurtige, inden det bliver optaget af nogle andre pjæskerboere. De flytter bare rundt indbyrdes. Der er hjælp bier på mine 4-tønder lejen. Her sker der
nul. Der ikke kan ikke og nik, til biler er der ikke. I vores disse to, men er de lige gode? Mange sælger biler, sine sikker sviger. Biler, mul og klar også kæld. Selv deres trælle sprælle mænd, dem må I da kende. Andersen og Preben, sidder slæb og stræben. De kører rundt og tømmer, mens de andre drømmer. Har en herlig weekend i vores seng. Her er man nu bare for tur, her kan man få tur. Hillerne er gul, og tømmer mænd i ro. Og fru Holmund takker, mens du bakker, bakker. Tag en lille pille, begge to. Vi ser det går så skidt, men gæm du lige lidt. En kagebag og søs. Her er virkelig stof. Kaffe, mælk og hop. Og den er min sommer. Mange tyskere bomber. Gift dem straks en rundstik uden mål. Her er daglig, daglig brus. I det røde hus. Her kan man få alt med smør, søm og salt. Kommer vi og andre som et lille klander. Daglig bruset så bliver stille hver år. Her er mu og mu og mu. Hus med skum, smidre er der os. Bæk og Paul og Boss. Mangler du et BC, ring til Boss og CD. Inden du får tænkt, er det på plads. Vi ser i Boss og Slits, men vent nu lige lidt. Ja, der er du, en tærsk og fint på blod. Yeah.
kontrollen. Ja? Hallo? Hallo? Ja? Nå, er du dig, skat? Er det det? Hvorfor? Nå, du er helt vild med mig. Ja, det er dog. Hvorfor? Nej, om vi skal ses? Nej, det kan vi desværre. Ved du, jeg har altså en aftale. Det har jeg. Nej. Nå, ja. Jeg svigter dig. Nej, det gør jeg skam. Det gør jeg da ikke. For, nå, det er jo ikke sådan, der har været tilbud nok, men nu er det dig, der er den heldige skattepi. Hvorfor? Nå ja, om vi skal ses. Ses en aften. Ja, selvfølgelig skal vi ses en aften, og ved du hvad? Må jeg så foreslå noget, lille skat? Ved du hvad, så flår du plastikken af en kylot. Og så kommer jeg i valsene med to flasker rødvin, og så skal vi sådan rigtig lege ud om de andre, ikke? Mamor, er det dig, mor? Mor, jeg har sagt, at ikke har du ringer på min blærebar. Det er ikke ham, mor. Han fik en af de andre af mig. Ja, jeg vil godt, der er ikke andre end dig. Mor? Mor, der er ikke andre end dig, der har mit telefonnummer, det ved jeg godt. Jamen, jeg kommer hjem nu, mor. Ja, det kommer jeg, mor. Ja. Ja, ved du hvad? Skal vi så ikke tælle til tre? Så lægger vi på begge to samtidig. 1, 2, 3, nu! Oh.
Nej, nu är det snarare där Mino. Ministern har en fortsatt sexuell observans. Vad vill du säga? Ministern är homo. Vad vill du säga? Jo, ministern är lesbisk. Är ministern lesbisk? Nej, för fan, inte ett fjols. Lesbisk! Vad vill du säga? Jo, bad ministeren i til kvindfolk. Og så er jeg jo lesbisk. Du er ikke blevet tung hjemme, hva'? Ministeren jo i et kvindfolk. Det er fint for fanden, ikke? Kom, hvad ser du der, plystre for? Vi får holde og musen væk. Jeg skal da ikke en flaggermus, det er jo. Ja, kan du selv sige. Hvorfor i dag tog vi det forresten i dag? Åh, nå det ikke. Ja, men du ser jo det med Ovisa. Ja, ja. Ja, det er for godt. Kjøste du ikke? Jo. Men skal vi sønte? Nå, jo. Flammermus. Hva faen, det er jo ikke helt fullt. Ja, det er andre her, det. Nej, for fanden, det fjols. Min jo konans. Og jeg skulle møde i dem med dagen. Hvordan er din kone, når hun bliver tiden? Åh, helvede. Konan! Det er du. Hun skulle ikke sjove bare mig. Hvor længe var hos han, hun kunne finde på at straffe mig i hele måned. Men det var Tobias bryllupsdag. Det er den 29. september. Yeah. Jamen, det var hun i går. Stakka länk, det behöver vara för show.
sagt. Et sundt seksualliv kan afholde en fra sportslivets fristelser. Men man bliver jo ældre. Så nu er jeg blevet cykel og rytter. Nå, nå, du er nok blevet cyklist, sagde min nabo. Gør det ej. Jeg skal da cykelrytter. Det er noget eller andet. En cyklist, det er sådan en som Heinz, som kører på en sort herrecykel. Sådan lige ret op og ned. Og så uden gear. Og træder helt almindelige pedalerne. Nej, en cykelrytter, det er sådan en som mig med... hvis man lægger mærke til den der pedalistiske power, der er i mit trold. Det er som om, at jeg er blevet helt forandret efter Tour de France. Op i Herning. Det er det sprog, de snakker op i Herning. Det kalder de rigsdansk. Det gør de godt nok. Og telekomholdet, de kalder sig rigsfællesskab. Det kan også være lidt vanskeligt med kvinder indimellem. De forstår ikke helt, når man er en seriøs udøvende sportsmand. Så skal jeg ud og træne. Og lige inden jeg kører, hvad siger hun så? Gider du lige, når du kører forbi dagligbrusen og tager en pose hundemad med? Hallo! Jeg kan da ikke rende rundt inde i brusen i den her montering. Dagligbrusen? Nej, nej. Og jeg har ikke nogen bagagebær, sagde jeg så til. Nå, så køb en bagagebær. Hvad skal ikke bagagebær på en rejsecykel? Kultur! Sport, det er kultur. Det siger Jytte. Du er noget underligt, når jeg har her. Det er der i sådan nogle bukser. Hende Jytte, hele den. Hun siger, sport det er kultur, så nu spiller de gris på gaflen på det kongelige teater. Hvad synes jeg om mine solbriller? Dem skal man have på, når man kører rejseløb, sådan nogle der. Ja, det har jeg set Tom op på Tom Lade på. Han har også sådan nogle, man kører folkevogn. Så jeg skulle ind til BR Legetøj, og jeg fik også sådan nogle. Det er skidesmart, og man kan ikke se en skid. Og så har jeg før tænkt mig, at jeg skal tabe mig. Jeg vil være lige så tynd som Bjarne Riis. Jeg vil være sadelmager. Jeg kunne jo... 30 kilo, det kunne jeg jo godt tabe. Det bliver det rent bjørnemad. Ris og god ben. Og så minus 30 kilo, så kan bjørne godt begynde at blive nervøs. Det er været underligt med de her kendte folk, som Bjarne Riis og alle sådan nogle, så måske til det også mig. Folk de fortæller de mærkeligste ting om den. Nu siger de, Bjarne Riis han bliver kæderyger. Nå. Men ja, vi må videre. Hvad synes I om min cykelhjelm? Den er sgu da mindst lige så smart som pjællens. Og præstens. Og statsministerens. Tilsammen. De har ikke sådan nogle ørnevinger. The Eagle kalder de mig. Meteorologisk Institut, de har fået en ny kendingsmelodi. En snegl på vejen og tegn på Indoregn i Spanien. Men det er som om, ja, en af mine gode venner, for at være en god ven, han kom ind til mig, og så sagde han, han prikker mig lige i maven, og så sagde han, det er vist længe siden, du har været punkteret. Så dropper man den slags venner. Men når man nu... Lad os vende tilbage til Bjarne Riis. Det hele er kommet som en åbenbaring for sådan en som mig. Det er kommet som ris fra en klaren. Bjarne Riis er Gud, er der nogen, der siger. Og hvis det er rigtigt,
så må man også lave om på fadervåren, og nu præsten får lavet om på fadervåren, kunne det jo godt ske, at jeg smuttede ind for ham søndag formiddag. Når præsten står sådan her og beder, Bjarne Våge, du som var i Frankrig, Helliget vorte din enkel start, kom med din etappe sejr, ske din vilje i bjergene, således også på lavlandet. Led os ikke på afveje og fri os fra voldsomsen. Til dit der hodjel, kugle og trøjen i evighed, Bjarne. Og så synger vi nummer 837 i Salmebogen. Om alt den ting, som du har gjort, du kan dit baghjul vise. Det mindste løb, du har kørt, blive stort, det kan dit trold bevise i højt gear. Hey, he has it. Oh, nice, I'm gonna eat. He has it.
Jeg er eden til syn, fordi vi har pusten af det. Ja, vi skal løbe rundt og finde vores fikspunkt. Det er sådan en stregkoder, I ved. Så nu slut med alt det der kaffeslapper og så alt det der, fordi pustusen, de kan holde øje med, hvad helt i går laver os der. Ja. Ah, goddag. Kom du der? Apropos post, hva? Ja. Ham Torben der. Han gjorde jo rundt med kasketten lønt ned i pengene i lange tider. Jo, han ikke. Han var ikke det, hva? Jo, den er med kundens med en tallerken i hoppa. Så der stod med en japan i høyden. Ja, ja. Så der er nogen, der har smidt kongen i porcelæn efter køl. Ja. Hvorfor tror du det? Jo, fordi jeg har tre bølger i nakken. Jo, han ville Christiansen han er flyttet. Nå. Ja, så i København og Per flyttet ind. Nå. Så nu kan man få en vognsbærlig på trikørning. Ja, jeg kan lige sige hans reklamer. Lige moring op, får jeg hen i en ungervognsbehandling på trikørning. Sikker mod stilslag og sprøjt. Det er for mig til at tænke på, at jeg så på Vasserbro. Ja. Er han der blevet gift sidste weekend? Ja. Okay. Ja, det var vist et godt bryllup. Ja. Ved du, hvad gæsterne de måtte? Nej. De måtte ud på mærken på at finde Jens Oles vinsesring. Nå, du, de fik sådan et af de der oldtidsfungen der, du mener. Ej, de tjokte alligevel. Han havde taget sin ring, så de brugte hele eftermiddagen på livet. Har du så hørt det om Roland og hans træ? Nej. Nej, resten. Nå ja, det lunger mig spændt. Ja, det var. Og du er gift med ham, du er næsten. Er næsten. Ja, du ved, Niels, jeg ved. Ja, men nu er det vist bedre, at du fortæller, fordi jeg løber rundt med slaget. Altså. Ja. Jeg har lavet cykelsten forbi vores hus, så fik Roland dem til at plante sådan nogle små træer der, og lukkes Mr. Kittet og lidt længere rundt og sådan. Jo, mandens, ja. Men de første, de gik ud, hva'? Ja, det gjorde. Men så plantede man noget nye, og nu har Roland jo gået og past og plejt dem. Ja, det er noget med en saks, og ligger og kippe, så det jævner sig. Ja, min saks jo. Ja, din saks, ja. Den kan tøje dem. Og så nu her, så skulle græsset jo klippes langs vejkanten. Ja, og hvad så? Ja, så kom de. Og ved du, hvad de gjorde? Ja, det ved jeg godt. Hvad så? Må jeg fortælle? Hvad tror du? De mejer hele lorten i. Nemlig, så nu kan vi starte helt på. Ja. Get on.
vi pølsen over mig nu. vi vil godt have en strå. Ryger den ind på scenen. Giv den en hånd! Som vi sagde, så rydder vi nogle af de forreste bord her, og så kommer vi lige 7-8 eller 7-11, nej, hvad hedder det, New Days. Ja, og der er nogle scenefolk, ja. Sker der mere derude? Nej, det er bare i børsel. Ja, vi skal have scenefolkene her. Tak for vedholdet, og så er det høstball om cirka et kvarter. Skal vi give dem en hånd? Sådan noget.